Jeg hedder Nora. Vi har haft 3 temauger her på Kronen i værkstedet. Jeg kan gerne vise jer rundt, hvad vi har lavet. Kom med og se, hvad vi har lavet. Velkommen til filterhold. Hvad har I lavet herinde? Vi har lavet får, kyllinger og blomster. Det er det her i. Som i andre blomster. Ja. Herinde har vi lavet gips. Og her kommer der blomster ud, vi laver til butikken til påsken. Kom ind til tekstil, så hvad vi laver. Hvad laver I herinde til tekstil? Vi syr vester til museum. Kom til, hvad vi laver ude for. Godt arbejde, drenge. I er fandme dygtige af I. Og så er I bare... Det er sådan en boligplads. Hvor lang tid har I bygget på det? Ja, vi blev færdige nok i dag, eller hvornår vi gør det. Torsdag, Bjarne, skal vi se. Ja. Hvor lang tid tog det at lave det? Jamen, det tog ikke lang tid for at grave op. Men det tog lidt tid, fordi det skulle jo køres væk med det samme også. Jeg arbejder herude med opsfolk. Det er fint nok, det er jo skønt herude. Vi er i gang med at lave alt muligt vores hunde for at træne noget hegn op her. Ja. Hegn op, der skal vi have noget hegn op. Der vil sige, bunden et eller andet træ deroppe. Træ deroppe, og med at grave det helt ud.